Og så skifter vi spor, for en ny bog fortæller nu historien om det legendariske danske pladestudie Sweet Silence Studios. Det er 45 år siden, at studiet begyndte at lægge vægge til dansk og international musikhistorie. Studiet på Amager har haft besøg af mange store navne. C.V. Jørgensen, Gasolin, D.A.D. og sågar Metallica. Det er studietekniker og ejer siden slut 90'erne Flemming Rasmussen, der har fortalt historien om studiet og dets mange kulørte gæster i bogen Rock og Stjernestøv. Og nu skal vi ud til det sted, hvor meget legendarisk musik er blevet skabt. Anders Lindemann, du er der. Lad os høre, hvad der spiller derude. Ja, det ligner jo en ganske almindelig korridor her et sted i Københavns Sydhavnskvarter. Men inde bag denne her dør, der gemmer der altså et vaskeægge-stykke dansk musikhistorie. Herinde, der har Flemming Rasmussen gennem næsten et halvt århundrede arbejdet sammen med nogle af både dansk og international musiks største navne. Og lad os lige gå over og se, hvad det er for en væg, han har hængende herovre. Der kan vi altså se her, presented to Flemming Rasmussen in appreciation for your help in making Metallica the biggest rock album of the 90s. Og når man kommer herind, så er der altså også et studie i, hvordan musikken, produceringen af musikken har ændret sig. Den her pult, den er oprindeligt fra 70'erne, hvor Flemming Rasmussen har siddet og produceret blandt andet Metallica. I dag, der bliver det hele altså lavet på computer. Flemming Rasmussen, hvis du selv skal sige det, hvad er det for en historie, som du og dit studie kan fortælle? Jamen altså, det er jo historien om, om både dansk rock, men også international rock gennem de sidste 45 år. Ikke? Vi startede i 1976, men det er også min historie. Historien om, hvad jeg har lavet. Fordi det var ikke kun mig, der har været Sweet Silence, men den her er min historie om, hvordan jeg oplevede at være her i de der mange år og arbejde med alle mulige internationale kunstnere. Og netop i den her position har du haft mulighed for at komme helt tæt på blandt andet Metallica og også andre store internationale kunstnere, Cat Stevens. Ja. Hvordan har de været, eller hvordan har det været at lære dem at kende bag glansbilledet? Jamen altså, de fleste af dem er jo almindelige mennesker. Metallica, de var jo ret unge, for eksempel. Og de var meget, meget glade for, at jeg var der, fordi jeg kendte alt sådan noget med studiet. De ville meget gerne lære, hvordan det var at være i studiet. Så jeg lærte dem en hel masse ting, de ikke vidste noget om i forvejen. Samtidig med, at de var ekstremt dedikerede og altid har sat barren meget, meget højt i forhold til, hvad de... Altså, de har faktisk altid ville lave deres plader bedre, end de faktisk rent teknisk kunne. Så det har været meget intenst sådan bekendtskab med stort set alle. Jeg plejer at sige, at det er lidt ligesom at skifte sin familie ud hver tredje, fjerde uge. Ja, man kan jo forestille sig, at man kommer rigtig tæt på menneskerne i løbet af sådan en proces. Hvad er det mest mindeværdige øjeblik? Jamen, det har været undervejs, da vi lavede Master of Puppets med Metallica. Altså, vi var rimelig enige. Vi havde lavet en plade sammen, og det var så plade nummer to, vi lavede sammen. Og der havde vi alle sammen idé om, hvor vi skulle ende. Og det der med, når man er sådan et hold, der alle sammen trækker samme vej, det var fantastisk. Og i dag, der er sex, drugs and rock and roll jo skiftet ud med kildevand, kaffe og piratas, ja, kan vi se præcis. Her. Og herinde ved siden af, der arbejder du faktisk med en rockgruppe. Jeg synes lige, vi skal afslutte med at høre, hvad det er for noget musik, du er i gang med at producere. Ja, de hedder Bloody Dice, og de skal spille livestream her i aften kl. 8, så det er cirka sådan her. Altså, det er jo sådan, man skal slutte fra Sweet Silence Studio Bolette. Du sad næsten med tår i øjnene, det er måske så meget sagt. Lidt rørt, fornemmer jeg. Jamen, det er jo historisk. Og jeg tror, at hvis man bare nogenlunde har fulgt med i dansk musik, så ved man, at der er næsten ikke den danske musiker, der ikke også har været forbi det studie. Og det har betydet meget for dem, hele stemningen. Så cool at se. Anders? Jamen, det samme. Nu står der det med, hvad gør vi nu lige det? Jeg kan huske det der live gasoline, det er sådan. Og så slutter den af efter en live-koncert med at gå over til det her stille nummer. For mig, jeg var bare en knægt på det tidspunkt. Der var sådan helt lise det der med vellyd på den måde efter en live-optagelse. Og så han har været med C.V. Jørgensen og Metallica og hvad ved jeg. Altså, man Tina Turner, som vi har bag os her, Ringo Starr, har også været der på et tidspunkt. Det kan jeg ikke være anderledes. Du skal få den sidste nostalgiske måske kommentar på Sweet Silence Studio, hvis du har noget. Jeg synes, det var enormt skægt, et billede på tiden, at det er kildevand og kaffe og pirater, der står der. Og jeg lagde mærke til, at der var ikke nogen, der røg nogen form for humørtobak eller tobak i det hele taget. Men der var en ting, jævnført det, vi taler om med kønsstereotyper og sådan noget. Der var altså alle drengerøven, der spillede rockguitar stadigvæk.
Så ting forandrer sig, og så alligevel ikke.